Min far er min støtte i hverdagen. Anbringelse. Det var hårdt for Stellans 16-årige datter at miste kontakten til sin far, da hun blev anbragt i 2008, og han blev hjemløs. Det gav hende mange tanker om Stellans velbefindende og gjorde det svært at genetablere kontakten, da Stellan så endelig fik det bedre. Hun har for det meste gode minder fra tiden hos sin far. Faktisk var der ingen problemer mellem hende og Stellan. Godt nok følte hun sig anderledes end de andre børn på grund af Stellans skiftende problemer, men grundlæggende havde hun det godt og kunne se gennem fingre med de svigt, der var fra tid til anden. Hun vidste, at Stellan holdt af hende. Det var derfor også hårdt for 16-årige Laura, da hun med Stellans samtykke kom på børnehjem som 8-årig. Godt nok havde hun i starten besøg af sin far, men hun kunne ikke lade være med at føle sig skyldig. Som om, at det var hendes skyld, at han ikke længere kunne magte dem. At han ikke længere havde overskuddet til at tage sig af dem. Sådan gik det dog ikke. Stellans liv kollapsede nogen tid efter. Han mistede lejligheden efter et mislykkedes forsøg på at begå selvmord. Han blev hjemløs og misbruget af blandt andet hash, amfetamin og senere brun heroin accelereret. Kontakten til Laura var nu brudt. I en periode valgte Stellan helt at frasige sig kontakten, da han ikke kunne klare, at Laura skulle se ham i en så dårlig tilstand. Det kunne ikke være sundt for hende, tænkte han. Det påvirkede dog Laura, at hun ikke vidste, hvad der foregik i hendes fars liv. Hun ville gerne hjælpe ham. Det ikke at vide, om han havde det godt, påvirkede hendes trivsel. Et andet problem opstod, da Stellan kom ud af sit misbrug og var klar til kontakten igen. Da jeg startede op med Stellan igen, kunne jeg slet ikke genkende ham. Jeg kunne ikke rigtigt kigge på ham, og jeg var sådan lidt nervøs for at møde ham. Det var mærkeligt at snakke med ham sådan til at starte på. Jeg vidste ikke, hvordan han ville reagere. Jeg vidste ikke, om han var blevet mærkelig i hovedet eller var dårlig. Det føltes som en helt ny person, ligesom hvis man møder en fremmed på gaden, siger Laura om det første møde i sommeren 2015. Det var helt unødvendigt, at der skulle gå så mange år, mener Laura. Hun havde gerne set, at der var gjort mere for at holde kontakten i løbet af disse år. På den måde kunne hun have undgået spekulationerne om Stellans tilstand og det ubehagelige møde efter 4 år. Desuden har hun gennem årene haft store problemer med at udvise tillid til andre mennesker. Der kunne Stellan være en støtte, som hun kunne betro sig til, forklarer hun. Jeg synes, det er vigtigt at besøge sine forældre. Også selvom de har et misbrug. I stedet for at man skulle kappe kontakten. For hvis man skrotter den helt, er det svært at komme tilbage, siger Laura. Han støtter hende. Hun snakker jævnligt i telefon med Stellan, og selvom der er langt til hans bopæl i Åben Rå, har hun været på besøg og støtter Stellan i hans nye liv uden stoffer. Jeg er rigtig glad for at have ham på sidelinjen, men jeg ville ønske, at jeg havde ham tæt på. Jeg er sådan en person, at hvis der er en, der er ked af det, så kan jeg ikke lade være med at hjælpe. Især ikke, når det er min far. Han betyder så meget, siger Laura, der er stolt af, at han er nået dertil, hvor han er i dag. Selvom hun har god kontakt til personalet på døgninstitutionen, har Stellan stadig en speciel plads i hendes liv. Jeg har en, jeg kan ringe til. En, der støtter mig 100%. Da jeg bor på opholdssted, og jeg har lige mistet kontakten med min bror, snakker jeg ikke rigtigt med andre end min far fra den biologiske familie. At han er i mit liv, det er bare en bonus for mig. Jeg ved ikke, hvor jeg vil være uden ham, siger Laura og forklarer, at det er nemmere at snakke med Stellan om problemerne end med pædagogerne på institutionen, fordi han føler større medfølelse for hende. Laura drømmer om at blive konditor eller berider i fremtiden. Hun er også fast besluttet på at undgå stofferne og få sig en familie. Derfor har hun også snakket meget med Stellan om hans misbrug og er klar over, hvilke konsekvenser det har at være narkoman. Jeg ved, at han har haft det så dårligt, fordi han har taget de stoffer. Jeg tænker på, at hvis jeg ryger ud i det samme, så får jeg garanteret ikke det liv, som jeg ønsker mig, siger Laura.